till allesammen. Og ikke minst til vores søde borgmester, Knud Christensen. Og til Kulturkanalen. Så det er jo spændende, når vi kommer i fjernsyn alle sammen. Vi er jo et galleri, som har eksisteret i 14 år nu. Og det har været op- og nedture, men det ser ud til at gå den rigtige vej nu. Folk de begynder at interessere sig mere for kunst og kunsthåndværk og unikke ting. Så det er vi jo glade for her i galleriet. Men jeg vil lige fortælle med at starte, at gallerigruppen Dorit Lykkebus, som står her, og Marianne Hansen, som er, hun synger i kirken, og hun er til begravelse, men hun kommer noget senere. Hun er også med i gruppen, og Sonja Felt, Pedersen og jeg, vi inviterer jer alle sammen til 14 års fødselsdag, og håber vi får en hyggelig eftermiddag. Og jeg vil starte med at præsentere galleriet, som jeg heller tager brillerne. Nu skal jeg ikke se. På anden sal udstiller Andreas Rosmann tredimensionelle malerier, hvor også Sonja Felt Pedersen har sit atelier inde bagved. I er velkomne til at kigge op og også tage et kig ind i Sonjas atelier. På første sal har vi Erik Sønderbys billeder. Jeg sammenligner ham med Picasso i hans kubismeperiode. Dog er Eriks billeder blødere og mere organiske end Picassos kantede figurer. I det innerste rum har vi været så heldige at få lov til at udstille malerier af 6 kursister fra et LOF weekendkursus. Den 21. 22. oktober 2017, ledet af Sonja Felt og mig. Kurset hedder abstrakt maleri og drejer sig om at få et indblik i det abstrakte. Men gå op og se de fantastiske værker og hvad den enkelte har fået ud af det. Sonja Felt Pedersen har også nogle bilder hængende på første sal. Kvinder i dæmpede farver, meget rene og poetiske. En ny kunstner har vi også fået på første sal, nemlig Kirsten Brus, som maler både abstrakt og figurativt. Susanne Eriksen, som vi har i stueetagen med glas og maleri, er netop kommet ind med 2 vægtæpper i filt, og når man kigger nøje efter, får man øje på kropslige former. Disse kan også ses på første sal. I stueetagen er der malere, keramikere, pil og flet, filt, glaspuster, smykker og trædrejning. Jeg kan lige nævne de sidst ankomne. Tove Nyberg, malerier med inspiration fra Islands fjelle og vulkaner. Tove Lundgaard Eskelsen, malerier med inspiration i hverdagens glæder, frembragt af eksperimenterende effekter, såsom skumklude og grydesvampe. Jytte Meyer spartler store farverige billeder, især blomster og huse inspireret fra Provence. Hun laver til lige glaskunst, som også er præsenteret her. Helle Nør udstiller nogle af sine akvareller, som ligger tæt op af hendes daglige virke som blomsterbinder, hvilket man kan se, at hun brænder for. Men hun maler også kirker i akvarel, så hvis du vil have din egen kirke malet, skal du henvende dig til Helle. Så kommer vi til Lone Kær, som er herinde bagved. Hun er keramiker, og hun laver de mest fantasifulde og underfundige ting i lære. Alle med et twist af humor, til tider også grotesk og uhyggelig, men tager et kig ind i hendes fantasiverden. Jørn Bjerre
Vars første formann i galleriet utstiller igjen med skønne og poetiske malerier. Og det er også Jørn Bjerg, der sitter der nede og spiller forskellige instrumenter. Hva er det? Ekkolule? Nei, ukulele. Det er en mandolin. Mine forældre, de var med i et mandolinorkester. Så jeg er opvokset med det. Min søster og jeg, når vi skulle sove, så kunne vi høre, at de spillede inde i stuen. Det gik på skift i Randers. Og det var rigtig hyggeligt, så det er naturligt. Det er det første instrument, jeg har lært på. Det er en mandolin, jeg har købt. Den er fra Italien. Og den er et mærke, der hedder Napoli. Så har jeg lært at spille på violin. Det skulle vi på seminariet. Jeg var ikke fra et fint familie med klaver. Så derfor så blev det violin, og det ligger lige op af mandolin nemlig. Det er de samme greb, man skal bare sætte fingeren rigtigt herpå. Jeg har bare lige et par sætninger mere. I kælderen, der er det tre malere, som har atelier. Og de maler sammen, eller hver for sig. Erik Sønderby, Liselotte, som sitter i sofaen, det har hun jo, og mig. Vi præsenterer også en del af vores færdige malerier i kælderen. I er velkommen til at kigge ned. Så ellers så må I godt løbe rundt i det 760 kvadratmeter store galleri. Men jeg vil lige sige, inden Knud Christensen starter sin tale, så vil jeg bare gøre opmærksom på, at vi har amerikansk lotteri. Og der kan I købe lotter for et stykke for 10 og tre stykke for 25. Og vi går rundt som og sælger dem, ellers kan I købe dem her. Og så har vi Farsø Skole, som sælger julestjerner. Et stykke for 25 og fire stykke for 80. Og det må vi håbe, de får udsolgt. Sidste år, det gik det til knækkancer. Ja, så er der... Der er jo afsløring af årets julemærke ved Peter Møller, Lions Klub her i Farsø, hvor overskuddet går til Hobro. Julemærke, jamen. Og så kan kaffe og kage købes. Vi har fået bageren tilbage i kage. Og lækre nu. Det koster 20 kroner for en kop kaffe, okay? Og gratis påfyld. Og ellers er det, så skal I bare tage af det bugnende, fristende lækkerier på bordet. Så alt i alt må vi håbe, vi får en god eftermiddag. Vi må i hvert fald hygge jer, alle sammen. Og så giver jeg ord til vores igen søde borgmester. Værsgo. Tak for det. Tak for invitationen til at komme her og holde fødselsdagstale på jeres 14-års fødselsdag. I dag er det fest på Nørregade 14, galleri 14, og så vil jeg indkaldt til holde tale kl. 14. Tallet 14. Det anses for at være lykkebringende. Det symboliserer blandt andet fusion og organisation, mådehold og retfærdighed. Galleri 14 er fusion og organisation, hele samfundet for galleriets virke. Et af de bærende elementer for jeres udstilling har altid været en fusion af billedkunst, kunsthåndværk og design. Når man som besøgende træder ind ad døren her, mødes man af et væld af kunstneriske indtryk, der hver især piger til ens nysgerrighed og inviterer til at blive studeret nærmere. Gennem årene der har I sikret, at der i Vesthimmerland er blevet præsenteret et bredt udsnit af udstillere fra nær og fjern. Det kræver sans for organisering. At få sammensat en udstilling, der både kan fyldes, det fylder galleriets 800 kvadratmeter lyse lokaler fordelt på flere etager, og kan give kunstnernes forskellige udtryk den rette placering, så publikum oplever det enkelte værks særlighed
og samtidig få oplevelsen af sammenhængende udstilling, hvor værkerne spiller sammen. Det er ikke noget, man bare lige gør. Det kræver overblik, netværk og en stor arbejdsindsats. Et galleri af den størrelse er med til, og jeres aktivitetsniveau, det ville, hvis det havde været placeret i København, Odense, Aarhus eller Aalborg, det ville have flere ansatte, og det ville såmænd også med jævne mellemrum have behov for en økonomisk saltvandsindsprøjtning. Men sådan er det ikke her i Farsø. For I udviser mådehold. I er i stand til at drive stedet ved hjælp af frivillige kræfter, der både løser de kunstneriske såvel som de praktiske opgaver. Som gæst har man altid mulighed for at få en kompetent hjælp og vejledning af mindst en af de kunstnergruppers medlemmer. Hvis man har spørgsmål til et af værkerne, eller vil vide noget om den enkelte udstiller, så er I altid parat. I sørger også for at løse opgaver som rengøring, udskiftning af pærer, maling af vægge, fejre fortov om sommeren og snerydning om vinteren. Alt sammen opgaver, der løses for at galleriet kan fungere og være en god ramme for både kunstnere og gæster. At fejre sin fødselsdag kan for nogen føles lidt ubehageligt, jo ældre man bliver. Men en fejring er også et udtryk for en anerkendelse af den person eller den institution, der fejres. Galleri 14 har tradition for at fejre sin fødselsdag, og det synes jeg er at yde stedet en retfærdighed. Der bør tilfalde galleriet dets grundlæggere og dem, der i dag driver stedet. I bidrager til et aktivt kulturliv i Vesthimmerland, hvor lokale udøvende kunstnere bliver synlige, og hvor vi også får kendskab til kunstnere fra andre egne af landet, ja, og resten af verden. Når vi nu nævner grundlæggerne for stedet her, så har jeg også lyst til at nævne Carl Jensen, som stod for at etablere vores indkøbscenter her i Farsø. Der har stillet det her hus til rådighed for galleriet 14, og det er for en gunstig husleje. Det er vigtigt, at der er nogle initiativtagere, der sørger for at udvikle en by som Farsø og byerne som sådan, og det synes jeg, vi skylder en stor tak for. Hjertelig tillykke med fødselsdagen, og de bedste ønsker for jer, jeres virke i det kommende år. Må det 14. år bringe jer lykke. Tillykke! Du skal tusind tak for den smukke tale. Så skal du ha sådan et frø. Tak. Og det er altså, det er et lykkebringende frø. Ja, det kan jeg se. Ikke også? Ja. Det er det på japansk. Det betyder okay. Lykke. Ja, jamen tusind tak. Tusind tak for det. Ja. Tusind tak, det var meget sødt af dig. Tak skal du have. Så går vi over til Peter Møller, som vil afsløre årets julemærke. Tak skal du have. Tak skal du have, Rejland. Det er nu ene gang, at Landskru Farsø i samarbejde med Galleri 14 udgiver Farsøs lokale julemærke. Og inden jeg går videre, så vil jeg gerne lov at takke kunstneren her på Galleri 14, der gennem årene har bidraget med forslag til årets julemærke. Enten det er blevet valgt eller ej, skylder vi i lejren til jer en stor tak, fordi I deltager i det her projekt. Det er, der har til opgave at bakke op om julemærkehjemmet i Hobro, og det kalder vi jo egentlig et lokalt julemærkehjem, fordi de andre ligger langt væk herfra, og vi ved jo alle, hvilken gavn julemærkehjemmene gør. Jeg skal måske lige sige til gæsterne her i dag, at galleriets kunstnere hvert år opfordres til at komme med forslag til årets julemærke. Og opfordringen går på, at det skal være et julemærke med et motiv, der signalerer typisk dansk julehygge. Hvad det så end er, men det viser kunstnerne jo.
Nu er det som sagt 9. gang, vi udgiver julemærket. Det har mange af kunstnerne ramt rigtig godt. Og de mange forslag, de bliver hvert år vurderet af et udvalg i Lejensklubben, som så lader julemærket fremstille lokalt. Jeg kan oplyse, at de første 8 år, der er gået, har vores julemærke givet 100.000 kroner til julemærket hjemme i Hobro. Det synes vi egentlig er ret flot. Så hvis I nu alle der her køber et par ark, så når vi sikkert de 15.000 kroner, som vi har budgetteret med, at vi skal aflevere i år. Som en af verdens største humanitære organisationer, uden administrationsomkostninger, taget fra de indkommende midler, er det rart at mærke opbakningen fra langt de fleste, der, når de bliver spurgt, om de vil bakke op om et projekt, som Lions har gang i. Al administration i Lions, det betales af det beløb, som medlemmerne betaler for at få lov til at være med i en humanitær organisation. Vi er stolte over at kunne aflevere 15.000 kroner til julemærket hjemme, men vi har også andre pengegivende aktiviteter. Måske har nogle af jer set os stå ved Rådhuscenteret i en kold april måned og sælge tulipaner til en pris af 50 kroner per buket. Selvom man kan købe buketterne i forretningen for 20 eller 25 kroner, men folk køber for at bakke vores arbejde op, og pengene fra tulipansalget går til at bekæmpe misbrug blandt børn og unge, og vel at mærke her i Farsø-området. Det er et arrangement, der gennemføres i samarbejde med Lions Klub Tit Jensen. Det er et arrangement, vi egentlig helst vil være fri for, men det er desværre nødvendigt, da misbrug svøber også at komme herud til de små byer. Nå, nok om det. Nu er vi kommet til det øjeblik, hvor vi skal afsløre, hvorledes julemærket ser ud i år, og hvem der har tegnet det. Jeg skal bede Dorit Lykke Bus om at komme herop. Og hvis du nu tager klædet af. Nej, du skal lige op. Jeg finder den ikke der. Jeg har ikke et stafeli, der er så smalt, at det kan stå. Men nu kan det vist stå her. Der er lidt julehygge over det, er der ikke? Og vi er jo en humanitær organisation, som ikke uddeler store beløb. Jeg skal lige huske at sige, at galleriets kunstnere, de gør det her gratis for projektet. Og det har jeg sagt tak for, men jeg vil gerne gøre det igen. Vi er meget glade for det samarbejde, som nu er på 9. år, og håber, at det kan blive varende. Vi ved godt, der ikke sendes så mange breve mere, men folk de køber julemærket for at bakke op om det arbejde, vi laver. Og når jeg har sagt det, så bliver jeg jo alligevel nødt til at give dig en ting for din ulejlighed. Der kommer jo mange forslag ind, men vi kan ikke honorere dem alle sammen. Kun det, som vores udvalg vælger. Og i år var det dig. Tillykke med det. Tusind tak. Og lige et par flasker til at trøste dig med. Der er ingen problem. Så må du, det kan være, du deler med dem, som ikke bliver valgt. Det må du selv om. Og så har jeg også det færdige mærke. Det der, det var det oplæg, som kom, og det færdige mærke, det kommer nu til at stå på disken her i galleriet. Og kan købes til en pris af 40 kroner per ark. Og det kan også købes i Arbens Boghandel, og det kan købes i kiosken, og som sagt her på Galleri Fjord til 40 kroner per ark. Tak skal I have, fordi I bakker det op. Og hvis har nogen lyst til at sende de julemærker, der er lavet tidligere, så har jeg en mappe her med de foregående julemærker i, som er tilgængelige, hvis I har lyst til at se det. Tak. Men nu skal I bare gå rundt og kigge på kunst og tage et glas eller noget andet, eller købe en kop kaffe med kage. Og der skulle være nogle borde rundt omkring, hvor I kan se det væk. Ja. Og så går vi rundt med den her også. Gør vi klip? Ja. Thank you.
Du fik det, Silvia. Ja, det må du godt. Du skal råbe højt. Skal jeg sige det? Ja, kom du bare med det. Hun var nummer 17. Det er vores. Var 117? Var det 17? Nej, 17. Det går fra 0 til 100. Det er ikke mere end 100, nej. Det er dig, Jonathan. Du skal gå hen til gavebordet. Og mor skal være med. Ja, okay. Det bedste minde sådan i løbet af årene, det er det fællesskab, der er hernede. Fordi man må respektere, synes jeg, alle, der er kreative. Og så kan vi sige, altså, hvem skal vurdere, hvor høj standarden er. Men jeg synes, man skal glædes over de mennesker, som gerne vil vise deres ting. Og der kan også være nogen, som fortæller dem noget og snakker med dem, så de kan blive lidt bedre. Og hvem? Ja, det er jo eftertiden, der vurderer, hvor godt det nu er, det man har lavet. Ikke fordi der er så mange ombud i dag. Men glæden ved det, vil jeg sige. Glæden ved at få det til at fungere, når der er så mange forskellige, der gerne vil noget. Ja. Det er spændende. Du har ikke sådan en specifik dag, altså, hvor du bare tænkte, det var en speciel dag, det her. Der skete noget helt. Jo, der kan være sådan en fødselsdag, for eksempel, som nu i dag, hvor at der kommer nogen og hilser på en, som måske har mødt en eller anden sted. Nu kom der lige to personer, som har været henne og se i Viborg, hvor jeg var på Lindholm Bil som gæsteudstiller, jeg var inviteret. Og der stod jeg ved siden af Sonja, som har givet mig ideen med de der små gavekort, som jeg har siddet og lavet derhjemme. Og så fortalte hun mig, hvor jeg kunne købe konvolutterne. Og det har et miniformat, og det er lige det, folk har brug for, hvis de køber en gave. Så lægger de et kort ved. Og så kan de vælge mellem mine mange forskellige kort, for jeg har rigtig mange malerier derhjemme også. Og jeg eksperimenterer jo også, ikke? Og så har jeg fundet ud af, at det er spændende at fotografere dem. Jeg lægger dem ind på Access i computeren, så jeg har styr på det hele. Og selvom jeg måske sælger et eller forærer et væk, jamen så ved jeg godt, hvordan det suger. Jeg vil ikke sige, det er mine børn, for vi har tre børn, ikke? Men det ligner samtidig lidt, hvis der er et billede, man er rigtig glad for, at man synes, det var du heldig med. De andre snakker vi ikke så meget om. Men der var altså et par stykker der, ikke? Og dem vil jeg helst ikke af med. Fordi så, det skal også være noget, der kan se, hvad er ham, Jørgen Bjerg, hvad kunne han egentlig? Så skal der helst være nogle billeder, man kan kigge på. Men de andre der, hvor er de kost? 350. Vil du ikke tage den anden? Vi hører dig lidt om dagen i dag. Hvordan du synes, det er gået indtil videre? Jo, men det har i hvert fald været over al forventning. Vi plejer altid at have mange mennesker på sådan en dag som i dag. Og folk har sluttet rigtig godt op, og vi har haft en fest i dag, synes jeg. Jeg har ikke engang haft tid til at få kaffe, så det... Det synes jeg, det er helt fint. Så jeg ved næsten ikke mere, hvad jeg skal sige andet, at den er vellykket, og vi er godt tilfredse. Det er godt. Ja, rigtig mange søde mennesker og så videre, og vi er rigtig meget taknemmelige for, at I vil komme op og tage det her klip med. Jeg spurgte også lige, Jørgen, om du har et eller andet minde, så specifikt minde, her de her alle de år, der har været her, kan være i 14? Nej, det synes jeg ikke. Hvordan mener du? Altså sådan lige en speciel dag, hvor jeg synes, det var godt nok specielt. Og... Jamen vi havde nogle, amatørudstillinger,
mor Poul Spanggaard fra Ålestrup, som har sit eget galleri derovre nu. Men han var jo med her i sin tid. Og så vi holdt den der, og det var altså en virkelig fantastisk dag med amatører. Vi pillede alle vores egne ting ned, og så blev sat amatører op. Og der blev så en kaffe, og Poul Spanggaard, hvis du kender ham, han bagt stor kage og kom med for handkage og alt det der. Så ham kunne vi jo godt bruge også, men han har sit eget galleri derovre, og det er så fint nok. Det er sådan lidt en anden slags galleri, sådan er det jo. Og det er jo det fine af, at det er spændende at besøge de forskellige gallerier, ikke? Ja. At nogen gør sådan, og nogen gør noget andet, ikke også? Ja. Så jo, det var en god dag, det må jeg sige. Og jeg synes også i dag, jeg har en indtryk af, at folk har hygget sig. Og det er jo hovedsagen, at de bare lige kommer ind, og så forsvinder det igen. Her, nu prøver vi også at tiltrække dem med lidt kaffe og lidt spil og sådan noget. Det virker altså. Ja, det gør det nemlig rigtig dejligt. Så alt i alt, så har det været en god dag. Og nu er jeg jo så glad ved, at jeg fik lov at male vores julemærke. Og det kan gå til et godt formål, som vi kunne bruge julemærke hjem. Og der har jeg selv været nede med Peter Møller en gang og set det, og det var en virkelig god oplevelse, og dejligt, at man kan skænke penge til sådan nogle formål som det. Så det er alt i alt. En god dag. Hvor lang tid tog det at male det, og sådan finde ud af, hvad du maler og så videre? Mit julemærke? Ja. Jamen, det er sjovt, for jeg havde omkring 2 måneder til at lave det, og det, jeg sådan skudt det i baghovedet. Jeg havde mange andre projekter i gang, og så ringer Leila og siger, hvad vil du helt vente? Jo, Dorit. Og ja, for søren, så sætter jeg mig ned på køkkenbordet, så tegner jeg lidt op, og så ser jeg et dårdyr, eller hvad nu er, ren er det jo. Nå, det kan også bruges, og så får jeg den sat ind. Den skal have lidt striber, for den skal ikke bare være hvid. Og så, ej, det er ikke godt. Så lægger jeg, så næste morgen, jeg står op, så går jeg hen igen, og så får jeg sne eller stjerne på. Og jo, nu begynder det at udvikle sig, og så tænker jeg, nu tager jeg det med. Og jeg troede bestemt ikke, det var mig, for jeg synes, Leila havde lavet sådan en fin grafisk i det, ikke også? Men jeg prøver med det impulsive, og det må jo åbenbart lykkes den her gang. Lige nogle gange, så kommer der det bedste ud af sådan en. Jamen, det har jeg da godt nok oplevet et par gange, det der med, at hvis jeg prøver bare at give slip, ikke også? Ja. Det er faktisk det bedste. Nå, ja. Så det er sådan set det. Ja. Super, tak for det. Selv tak. Hvis man går ind og tørrer glædet, og ned på halsen, så man finder, så er det ligesom om statuen, den rører lidt. Gør den det? Jeg synes, det har gået helt super godt. Der har været mange folk her, og de har jo stor forståelse, fordi vi er jo ikke så professionelle. Så de har tabt med godt humør. Der har været godt humør herinde. Ja, det er dejligt. Det er det. Jeg synes, det var rigtig fint. Det har været fint. Ja. Og det er rigtig fint. Ja.